Hej med jer. Nørdoteket med en video langt om længe. Det beklager jeg meget. Det har taget lidt tid. Der er sket ting og sager. For eksempel, hvad er det for et objekt, der står der i baggrunden? Det er jo en af de videoer, der er undervejs. Det er ikke min, kan jeg så afsløre, men derfor er det jo stadigvæk mig, der leger med den. Men denne video, den kommer til at handle om wifi. Den anden dag var jeg til et seminar arrangeret af Ingeniørforeningens teleselskab, eller det er ikke et teleselskab, det er et selskab om teleteknologi. IDA Tele hedder det. De holdt et seminar omkring wifi og problematikker omkring wifi, og jeg var blevet inviteret til at komme og tale om mine erfaringer med wifi. Og jeg synes da, at det var synd, at det kun skulle være dem, der skulle høre den præsentation, så derfor så har jeg tænkt mig lige at gennemløbe mine slides for jer, hvis I skulle have interesse i det. Jeg valgte at vinkle den sådan lidt omkring, hvad jeg oplever, der er af problemer med wifi i dag, altså nogle af de grundlæggende problemer, der er med wifi i dag. Så lad os gå i gang. Grunden til, at jeg blev inviteret til at tale, det var fordi, at nogle af arrangørerne af den her begivenhed, de var faldet over mine videoer på nettet. Så det er jo fint. Det er jo formålet. Selve formålet med videoerne er jo, at folk ser dem. Så det er rigtig godt. Så jeg holder egentlig den her præsentation i min egenskab af Nørdoteket. Men jeg er jo også lidt full rate, og jeg kommer også lidt ind på nogle full rate ting, så det er sådan lidt en blanding af de to ting, jeg snakker ud fra i præsentationen. Min overskrift, Wi-Fi, en effektiv kilde til for tidligt gråt hår. Bla bla, det ved I alle sammen i forvejen. Antallet af wifi-dæmser er stærkt stigende. Kigger man på trafikmængderne, som går over wifi i forhold til trafikmængderne, der går over mobil bredbånd, så kan man faktisk også se, at fremtidsudsigterne eller prognoserne, de viser, at cirka halvdelen af trafikken fremadrettet vil gå over wifi. Altså man forsøger at aflaste mobilnetværkene ved, at brugeren slår over på wifi, når det er sådan, at man er hjemme. Det er en fordel. Ja, sådan set både for brugeren, fordi at de fleste mobilabonnementer i dag er jo med en eller anden form for cap på. Så det er en fordel, at man ikke bruger ens datapakke, når man er hjemme, kan man lige så godt bruge wifi. Det er jo egentlig, det siger sig selv, og forventet 125 milliarder IoT-stumper i 2030. Det er jo sådan et totalt wild shot, men det skal sgu nok komme til at passe. Det vil ikke engang undre, om der kom flere. Altså, vi ser jo i dag, det er ikke unormalt, at folk har både 20 og 30 forskellige wifi-dimser i hjemmet i dag. Og det er en tendens, der vokser efterhånden, som hver eneste radiatortermostat og lyspære og alt muligt mærkeligt skal trække en IP. Jamen, så er der ved at være rigtig mange dimser. Det stiller krav til, at wifi det virker ordentligt. Jeg synes simpelthen, at den her artikel, altså overskrift, den er bare så fantastisk. Det var i Kolding, tror jeg det var, tilbage i oktober eller sådan et eller andet, hvor der var sådan, at et skænderi mellem nogle forældre og en teenage datter havde resulteret i, at forældrene de havde slukket for internettet. Datteren hun flippede ud i en sådan grad, at naboerne de tilkaldte politiet i den tro, at der var en her foregå en eller anden voldsepisode. Det er måske en lidt ekstrem reaktion, men omvendt så, det altså internet er virkelig vigtigt for folk, og altså, jeg er far til en datter på 8 år, og jeg kan da bekræfte, at reaktionen den falder prompte, hvis wifi er nede. Jeg får ikke mange sekunders respit, før der er sådan, at datteren hun råber, far, wifi! Så det betyder noget, og det oplever man også som teleudbyder, som ISP, at hvis der er noget, der ikke virker, jamen, så kan man godt få en kunde i røret, som er utilfreds. Skulle der være enkelte blandt mine seere, som er af samme alder, eller måske endda ældre end mig, så vil de måske huske, hvordan det var at få et Ethernet-netværk op at køre i gamle dage. Lad os gå tilbage til sådan midt 90'erne-ish, sådan 97 eller sådan et eller andet, tror jeg, det var, da jeg sådan selv legede med det i sådan væsentlig grad. Det var BNC, det var coax-kabler, det var terminering, det var T-stykker, og
vi skal ikke engang begynde at snakke om de problemer, der var med at få softwaren, driverne til at køre for at spille Doom. Selvfølgelig Doom, hvis I husker det. Det var sgu fedt. I dag, der... Altså, det er jo fuldstændig overhovedet ingen problemer, når der er sådan, man skal forbinde en netværksenhed til en switch med et Ethernet-kabel. Klik, klik, og så virker det. Og det vil være nærmest en chokerende oplevelse, hvis der er sådan, at der skulle være nogle problemer. Ethernet har gennemgået en lang række generationer fra de her, hvad er det, 25 år siden eller sådan noget lignende. Altså, Ethernet er jo endnu ældre end det, men i hvert fald sådan i den tid, hvor jeg har dimset med det. Det er gennemgået mange generationer, og i dag er kommet sådan ligesom i en tilstand, hvor det bare virker. Der er overhovedet ikke, man skænker det ikke en tanke. Det virker, man forventer, det virker. Der er ikke noget med at få driver til at virke, og har du den nyeste driver, ellers så kunne det være derfor, at du har ustabil Ethernet. Altså, den tanke, den er fuldstændig, den er helt, helt fjern. Hvorfor er det ikke sådan med Wi-Fi? Hvad er det, der gør, at Wi-Fi ikke er lige så meget? Altså, Wi-Fi er jo, det er måske ikke lige så gammel som Ethernet, men Wi-Fi er jo faktisk også en gammel teknologi. Selve konceptet at sende data over radiokanaler, det er jo helt tilbage fra, hvad, start 70'erne, tror jeg, eller sådan noget lignende. Men Wi-Fi, som vi kender det, IEEE 802.11, er faktisk også ved at være en ret gammel standard. Den er i hvert fald 10 år gammel, og det kan nok ikke gøre det. Det er nok snart 15 eller sådan noget lignende fra, da de sådan første varianter kom. Hvad er det, der gør, at det er sådan, at det ikke er på samme måde? Og det er faktisk et af kerne, altså svaret på det spørgsmål, det er faktisk et af kerneproblemerne, vi har i dag med Wi-Fi, og en af grundene til, at der er så mange problemer med Wi-Fi. Og det er, at Wi-Fi er grundlæggende en teknologi for nørder. Eller lad mig omformulere det. Wi-Fi er en teknologi, som forudsætter, at brugeren har en vis faglig viden for at kunne få optimal udnytte. Ethernet, det eneste du behøver at vide om Ethernet, det er, at det der firkantede hul, det skal det her kabel med det firkantede stik ind i. Og du kan ikke komme til at vende det forkert. Det vil det ikke. Så den kan alle klare. Hvis dit Wi-Fi virker, uden at du ved noget om det, så er du basalt set heldig. Det er sådan lidt sat på spidsen, men der er altså noget om det. Du har brug for at forstå koncepter som altså frekvensbånd, kanaler, overlappende eller ikke overlappende kanaler, dæmpning, alle den slags ting. Og det kan måske være naturligt for os nørder. Jeg formoder, at de fleste, der sidder og ser det her, er sådan lidt nørdet, ellers vil I vel ikke se det. Så for os er det sådan, ja jo, det ved vi jo godt og sådan noget. Men igen, altså, tænk på jeres forældre. Folk, der ikke, altså, der er rigtig mange mennesker, jeg vil sige 9 ud af 10 danskere, har ikke et begreb om de her ting. De ved simpelthen ikke, hvad det går ud på. Fordi det er ikke ligesom sådan, altså, det er sgu ikke lige det, man lærer i folkeskolen, vel? Wi-Fi er en kilde til overtro. Fordi det her, det er et lidt kompliceret emne, folk forstår ikke rigtigt, så stiller folk spørgsmål ud på nettet, spørger til rådets ud på nettet, og det er ikke alle svar, der er lige gode. Og så er der, den her, det er jo så måske, jeg synes bare, den var så, er simpelthen så fantastisk. Og svaret på spørgsmålet må selvfølgelig være, at hvis blæseren er kraftig nok. Et andet problem med Wi-Fi, efter min mening, det er, at Wi-Fi er inficeret af marketing bullshit. Skulle der sidde en enkelt marketingfyr og se med her, så beklager jeg meget, men det er altså rigtigt. Jeg fremdrager Asus som et eksempel, men det er rent tilfældigt, det er Asus. De gør det stort set alle sammen, alle leverandører. Her har vi en tri-band router. En tri-band Wi-Fi-router, den har to 5 GHz bånd, og så har den 2,4 GHz bånd. Det tal, de skriver, 5,3 gigabit per sekund, det opnår de ved at tage den teoretisk maksimale hastighed for alle tre bånd og lægge dem sammen, og så i øvrigt lægger man også op og downstream sammen. Og så kommer man med det her tal. Det er jo fuldstændig, altså det svarer jo til, at min 24-port gigabit switch, det er en 48 gigabit switch. Fordi det er sådan, at vi ligger op og down sammen, og så ligger vi i porten sammen. Så det giver ingen mening. Det tal giver ingen mening. Og det gør, at der er mange mennesker, der har en fuldstændig urealistisk forventning til, hvad deres wifi egentlig kan opnå. Fordi det er sådan, at de læser, hvad der står på kassen. Jeg har set kasser til wifi-produkter, hvor de lå rækkevidder på 200-250 meter, tror jeg, det længste, jeg har set. 250 meter!
så jeg kan da godt, hvordan kan det så lade sig gøre, at det er sådan, at jeg har problemer med mit hus på max? Jeg kan ikke få en afstand på mere end 15 meter i mit hus. Hvis det er sådan, at den kan nå 250 meter, sådan en router. Det værste ved det, det er, at den her pågældende router, den her Asus-router, det er en af de router, jeg har testet, der performer allerbedst. Det er en rigtig, rigtig, rigtig fed router. Så det ærger mig utrolig meget, at der skal slås skår i glæden over, at det er sådan, at de ligesom sådan, hvorfor lyve? Hvorfor? Altså, det her, det er, jeg vil kalde det løgn. Det er i hvert fald en overdrivelse, som ikke har hold i virkeligheden. Altså, når man læser det her, så kan man jo læse det som om, altså sådan, 802.11ac tri-band Wi-Fi router boosts speeds up to 5.3 gigabits per second. Det vil jeg vælge at læse som om, at jeg kan forvente op til 5,3 gigabit per sekund hastighed igennem den her router. Det vil aldrig kunne lade sig gøre. Altså, det er ikke i orden. Det pisser mig af. Undskyld, jeg begynder at rante lidt over det, men det irriterer mig sådan noget. Så er der problemet også med, nu vælger jeg mesh som et eksempel, fordi at, jamen, mesh er ligesom en term, der er blevet moderne. Det er jo en gammel, selve sådan grundlæggende, så er teknologien bag mesh jo egentlig gammel og gammel kendt. Og mesh går egentlig i al sin simpelhed ud på, at det er sådan, at man kan have en række netværksnoder, og så vil de i fællesskab finde ud af, hvordan man router trafikken bedst muligt afhængig af dynamiske forhold. Og det vil sige, at man bruger det her begreb inden for Wi-Fi i forbindelse med extender. Hvis man nu har mesh-extender, så kan man sige, jamen, så kan du stå et sted, og så kan det vise sig, at din Wi-Fi-trafik den kører bedst igennem en anden vej, end den gør, hvis du står et andet sted. Eller et eller andet lignende. Altså, så trafikken den kan ligesom tilpasse sig. Wi-Fi-systemet kan tilpasse sig de fysiske virkeligheder. Det er for så vidt korrekt. Det er ikke det. Men for det første, så sælger man jo et kit med to produkter, som man kalder mesh. Det synes jeg er at strække den. For det andet, så lad os bare tage et kit med tre mesh-produkter. Jeg har et hus med en stueetage, en første sal, en kælder. Hvis det er sådan, at jeg skal installere et mesh træsæt extender-løsning, så vil jeg sætte en extender i stueetagen, jeg vil sætte en i kælderen, jeg vil sætte en på første sal. Der er ikke meget mesh over den måde, trafikken den bevæger sig på i det tilfælde. Hvis jeg er i stueetagen, ja, så vil trafikken altid gå igennem den, der står i stueetagen. Hvis jeg er i kælderen, vil altid gå igennem den, der er i kælderen. Hvis jeg er på første salen, altid igennem den, der er på første salen. Sådan er det, og det vil sige, at altså, det, igen, det giver mening, men det giver faktisk først, mesh giver først rigtig meget mening, hvis man har måske 10 accesspunkter. Det giver skide meget mening i et eller andet setup, hvor der er sådan, at for eksempel ude i en virksomhed eller en skole eller et eller andet, hvor der er sådan, at der kan være rigtig mange. Så det er ikke, fordi der er noget galt med det, men igen, så har man sådan, så får marketingafdelingen, de får fat i det ord, og så bliver det ligesom slået op som sådan den gyldne, magiske sovs, man lige hælder lidt ud over. Så køb denne router, der står mesh på, så vil alle dine wifi-problemer forsvinde, og du vil opnå internet nirvana, og du skal kun betale 1000 kroner ekstra. Altså, man misbruger simpelthen terminologierne, og altså, uanset om din router, wifi-extender, den er mesh eller ej, så skal den overholde de samme fysiske love, som alle andre extender og wifi-produkter, de skal gennemtrænge den samme etageadskillelse for at komme til at virke og sådan noget, så er det sgu ligegyldigt, om der er mesh eller ej, om det er sådan, at det vil ikke give en fordel i det tilfælde. Et af de store problemer i dag, det kalder overcongestion. Overcongestion, det vil faktisk sige, at der er, selvfølgelig afhængig af, hvor det er, det er ikke her, hvor jeg bor i et hus, men bor man i et lejlighedskompleks, så kan man opleve, at der er så mange wifi-systemer inden for rækkevidde af hinanden, at æderen, den simpelthen er overcongested, og det betyder faktisk, at når man tilføjer endnu et wifi-system, så falder den samlede hastighed. Og hvis man fjerner et, hvis man slukker for et wifi-system, så stiger den samlede hastighed. Det er det, jeg mener med overcongestion. Det er faktisk det, jeg viser jer. Og det betyder så også, at man kan ikke, at det, flere dimser er ikke nødvendigvis svaret, når der er sådan, at folk de har problemer med deres wifi. Det afhænger meget af omstændighederne, om det er sådan, at det vil hjælpe. Og man kan, der er masser af eksempler, hvor der er sådan, at jamen, hvis årsagen til din lave hastighed, det er, at du bor i et lejlighedskompleks, og du i realiteten oplever overcongestion, og du så køber en extender, jamen, så forværrer du problemet. Du gør det værre, du gør det ikke bedre. Så det er rent rent pengespild i det tilfælde at købe en extender. Mine wifi-tests, dem skulle jeg lige fortælle lidt om. Hvis I er faste følgere af Nørdoteket, så ved I det her i forvejen. Men bare lige for en ordens skyld kan jeg lige hurtigt sige det. Skulle der være nogle seere, som ikke har set nogle af de gamle videoer. Jeg tester wifi-produkter, og jeg tester dem ret grundigt.
Og jeg gør to ting med mine Wi-Fi-produkter. Jeg laver en formaliseret performance-test af mine Wi-Fi-produkter, sådan så det er sådan, at jeg kan lave en sammenligning. Og det er det, jeg gør her. Og jeg vælger at gøre det i mit eget hus, fordi at jeg synes ikke, altså for det første så har jeg ikke et radiodødt rum, men selv hvis jeg havde et radiodødt rum, så ville det ikke give mening at teste de her ting i et radiodødt rum, fordi der er ikke særlig mange almindelige mennesker, der bor inde i et radiodødt rum. Så jeg vælger at sige, at mit hus er repræsentativt for hvad man kan opleve som forbruger. Jeg vælger at teste med 5 forskellige klienter, for ligesom at prøve med sådan, noget, der nogenlunde svarer til, hvad man sådan forventer, almindelige mennesker de har af Wi-Fi-produkter. Så jeg har en Android-telefon, jeg har en iPhone, jeg har en iPad, jeg har en laptop med Windows, og så har jeg en MacBook, som jeg tester med. Når jeg tester, så placerer jeg Wi-Fi-routeren det samme sted altid. Og så tager jeg for hver enkelt klient og placerer den 6 forskellige steder i mit hus. Og de 6 steder, de er valgt ud fra, hvad der giver, ikke ud fra, hvad der giver bedst mulige resultater eller værst mulige resultater, men ud fra, hvad jeg har brug for i hverdagen. Det er der, hvor jeg typisk bruger mit wifi, når jeg bruger mit wifi. Og det giver faktisk en række meget nemme cases. Der er masser af, altså, der er masser af nemme test cases, og så giver det et par ret svære test cases. Jeg er skide ligeglad med, hvad for en linkhastighed jeg oplever. Altså, hvis man går ind i sin Windows-maskine, som er på Wi-Fi, og så vælger egenskaber for ens Wi-Fi-forbindelse, så kan man se et eller andet tal, en linkhastighed. Og der kan stå 1,3 gigabit per sekund, for eksempel. Sådan noget. Det lyder vældig fint, men det er sådan set sagen uvedkommende. Det, der er relevant, det er, hvor mange data kan der komme igennem linket, fordi der er meget stor forskel på den fysiske linkhastighed og så den reelle throughput-hastighed. Og det er throughput-hastigheden, der afgør, hvor meget altså din oplevelse af dit Wi-Fi-link, som, altså hvor godt er det, hvor hurtigt er det. Så det gør jeg ved hjælp af noget, der kaldes iPerf, som er et værktøj til at sende trafik og måle hastigheden, hvormed at det modtages. Man kan ikke bare lave en snapshot-måling. Man er nødt til at lave en længere måling, fordi Wi-Fi naturligt står og svinger op og ned i hastighed. Så jeg foretager faktisk 3-5 minutters målinger og samler en gang i sekundet. Og så når det er sådan, jeg har lavet de 3 målinger, så laver jeg en element for element midling. Sådan så der er sådan, at jeg samlet set får en 5 minutter lang graf, hvor der er sådan, jeg så har midlet for ligesom at udjævne de værste sådan, dyk, der er i det. Også fordi at jeg tester mod altså en eller anden tilfældig Android-phone eller et eller andet. Jeg kan jo ikke styre den enhed, så hvis den lige vælger i baggrunden at lave en eller anden app-opdatering eller et eller andet lignende, så for ligesom at udjævne effekten af det, så gør jeg det på den måde. Derudover, så har jeg, altså det er performance, det er nemt at måle performance, relativt nemt i hvert fald. Men performance kun halvdelen af det. Den anden halvdel er faktisk en endnu større element i din oplevelse af dit wifi. Det er stabilitet. Og stabilitet er svær at måle, fordi altså sådan, det er mere den der sådan, det er sådan lidt en subjektiv fornemmelse, man har. Sådan, altså, hvor, oplever man nogle gange, at når altså sådan, ens klient vil ikke gå på wifi, man skal lige i flight mode og ud af flight mode, og så vil den lige pludselig forbinde igen, eller taber den lige pludselig forbindelsen, eller der, altså pakketab kan jeg måle, og det måler jeg øvrigt også. Men det er mere de der sådan, altså sådan lidt flakiness-agtige ting. Det kan man kun, efter min mening, ordentligt måle ved daglig brug. Så når jeg, sådan, jeg tester en enhed, det er også derfor, der er sådan, at kadencen af videoer den er ikke så høj. Det er, at når jeg tester en enhed, sådan en wifi-tester en enhed, jamen selve de her sådan, ligesom formaliserede målinger, jeg laver, det er cirka 8 timers rå testtid. Med opsætning og alle de der ting, så tager det måske en 3-4 dage, hvis der er sådan, jeg sådan, ligesom giver den gas og gennemfører de test. Men derudover, så har jeg altid den pågældende enhed, jeg tester, kørende som mit eneste Wi-Fi-system i hjemmet i mindst 2 uger, mellem 2 og 4 uger. Sådan så det er sådan, jeg får en ordentlig fornemmelse af, i daglig brug, er der nogle problemer med den. Det giver en række resultater, og de resultater, dem gemmer jeg i en database for hver enkelt enhed, og det betyder så, at jeg kan sidde og krydse data bagefter, og det kan give nogle ret sjove observationer. Så man kan sidde sådan på kryds af, altså så jeg kan vælge at ligesom sige, men nu vil jeg kigge på alle access punkters performance mod en specifik klient på en specifik placering og alle de her ting. Så det giver mulighed for at sidde og lege med data bagefter. En anden ting, jeg tester, det er strømforbrug. Og noget af det, jeg har konstateret, det er, at der er mega store forskelle i strømforbrug. Som ISP, altså som full rate, jamen, altså vi er underlagt noget, der hedder EU's Code of Conduct on Energy Efficiency. Et
Der er simpelthen krav til, hvor meget udstyr må forbruge af strøm, når det er sådan, at det leveres en ISP. Så man kan regne med, at alle sådan, produkter, der kommer fra internetudbyderne, de vil alle sammen have et nogenlunde fornuftigt strømforbrug. Det er der simpelthen det er reguleret. Det samme gør sig ikke helt gældende, når det er sådan, vi er over i retail. Så når man går ud og køber en wifi-router ude i butikkerne, så er det i hvert fald min oplevelse af alle de enheder, jeg har testet, så er der ret stor forskel. Jeg tester mine enheder med en effektanalysator, og jeg tester to ting. Jeg tester det, jeg kalder idle-forbrug. Og med idle-forbrug, der mener jeg egentlig, at jeg har bare sat strøm til routeren. Den er bootet, og den står og er klar, men der er ikke noget forbundet til LAN, og der er ikke nogen klienter associeret med Wi-Fi. Så måler jeg, hvad forbruger den af strøm, når den egentlig bare står og venter på at lave noget. Og så måler jeg det, jeg kalder active-forbrug. Der har jeg noget forbundet til Ethernet, og jeg har en klient associeret til Wi-Fi, og så overfører jeg trafik imellem dem med alt, hvad den kan trække, og så måler jeg strømforbruget der. Og hvis vi kigger på den, der er her til venstre, jamen så er det en ISP-enhed, det er en Syxel-enhed, som Fullrate leverer til kunderne. Det er cirka 4 år gammel enhed efterhånden, eller den blev introduceret for cirka 4 år siden. Og den har et idle strømforbrug på omkring 7 watt, og når den er aktiv, så en 10-11 watt eller sådan noget lignende. Det er sådan lejet. Sammenligner vi nu med en anden herover til højre, det er så det er TP-Link. Det her det er en high-end enhed, den har 8 antenner, så bevares. Det er måske færre nok, den bruger lidt mere strøm. Men her snakker vi om idle, og den bruger 20 watt i idle på at lave ingenting. Det er næsten 3 gange så meget, og det svarer faktisk til 256 kroner om året på elregningen i mere forbrug. Bare ved at have den stående, og de fleste menneskers wifi-router, de står tændt hele tiden, man slukker ikke om natten, det jeg gør i hvert fald ikke. Det er altså grotesk meget, og det er fuldstændig unødvendigt. Der er ikke nogen som helst teknisk begrundelse for, at den router, den skal bruge mere end den anden ISP-router, når den ikke står og laver noget. Og når den så laver noget, så ryger den så op over 25 watt. Og jeg kan sige, at der er meget stor forskel på det her produkt, og nu valgte jeg TP-Linken, fordi at den er et eksempel på en, der er rigtig slem. Jeg kan sagtens finde routere på markedet, som har den samme eller måske endda bedre performance, som bruger det halve i strøm. Så det er desværre ikke rigtig noget, man viser, men jeg vil anbefale at lige at være opmærksom på strømforbruget, når det er sådan, at I går ud og vælger jeres wifi-router, fordi at, der er altså stor forskel. Og jeg synes, det er dybt kritisabelt, at det er sådan, at man kan få lov til i 2018 at smide et produkt på markedet, som har et strømforbrug, der er så horribelt. Det giver en masse videoer. Det burde I vide. I sidder og ser en af dem lige nu. Og skulle det her være første gang, I ser en Nordtek-video, jamen så vil jeg da anbefale at gå ind og kigge. Der er en playlist derinde, hvor der er sådan, at jeg forsøger at huske at smide alle mine wifi-relaterede tests. Så der er mange timers underholdning at kigge på, hvis man ellers føler sig underholdt af den slags. Lad os prøve at lege lidt med de her data, fordi nu har jeg jo så data for mange forskellige ting. Og en af de klassiske spørgsmål, det er, at folk kan ikke rigtig finde ud af, hvornår bruger man en extender. Hvad er en extender egentlig beregnet til? Er den overhovedet noget værd? Giver det overhovedet mening at bruge en extender? Fordi det er der nemlig også holdninger om, at en extender den generelt skal aldrig bruge en extender. Så lad os prøve at kigge. Jeg har så valgt at lave sådan en lille sammenligning her, hvor der er sådan, jeg har en standard wifi-router. Den her Syxel-enhed i det her tilfælde, det er sådan set fuldstændig ligegyldigt, hvilken det er. Men en standard router udleveret af en ISP, de er alle sammen ish, same, nogenlunde i performance. Og så har jeg den her Asus, fantastisk smukt apparat, som jeg kalder min high-end router. Det er i sandhed en high-end router, ikke mindst også prismæssigt. Og så har jeg så nogle Wi-Fi extenders. I det her tilfælde, der er det AirTies. Jeg tror, Wow udleverer dem, TTC gør også. Og jeg mener også, de bliver solgt under et brand, der hedder Strongbox, eller sådan noget, tror jeg, det er. Eller sådan noget. Men det er i øvrigt mesh. Men det er sagen fuldstændig uvedkommende for den her test. Det er Wi-Fi extenders, men det er det, jeg vil kalde kvalitets Wi-Fi extenders. Og det er en vigtig pointe, og det skal jeg nok komme lidt mere ind på. Lad os prøve at tage en nem case. Det her det er i stueplanet. Der er cirka 15 meter mellem accesspunkt eller extender og klient og en lukket dør med glaspaneler. Vi kan se standardrouteren 300 megabit per sekund. Extenderen lidt mere, 330 megabit per sekund, og så high-end routeren lige godt og vel 400 megabit per sekund. I det her scenarie, der vil det ikke give mening. Der er det efter min mening spild af penge at købe en high-end router eller en extender.
Det har man ikke behov for i det her scenarie. Altså, du kan ikke mærke forskel i praksis, om du har 300 eller 400 megabit per sekund på wifi, efter min mening. Og i øvrigt er det jo dog stadigvæk også de færreste, der har en internetforbindelse, som overhovedet nødvendigt gør det. Det er sådan en anden side af sagen. Men hvad nu, hvis det er sådan, at vi gør det lidt sværere? Så lad os tage også en af mine svære cases. Det her, det er i kælderen. Der er kortere. Før var der 15 meter. Nu er der kun omkring 5 meter, knap en appen der. Men signalet skal trænge igennem en etageadskillelse. Og jeg har gulvvarme i stueetagen under trægulv. Og det betyder, at jeg har sådan nogle varmefordelingsplader. Og det er sådan nogle aluminiumsplader, som gulvslangerne de ligger i. Og det betyder egentlig, i praksis, så har jeg faktisk et aluminiumsmetalskjold mellem kælder og stueetage. Og det er ganske effektivt til at dæmpe radiosignaler. Så jeg ved af erfaring, at jeg har problemer med rækkevidden ned i kælderen, når der er sådan, at mit accesspunkt står oppe i stueetagen. Og her kan vi da også se, nu begynder der sådan ligesom at vise sig en mærkbar forskel. Standardrouteren er nu nede på 50 megabit per sekund. Extenderen, det dobbelte, godt og vel 100 megabit per sekund. Og så high-end-routeren op på 175 megabit per sekund. Nu begynder de at skille sig fra hinanden. Men igen, ikke? Jamen, hvorfor købe en extender? Hvorfor ikke bare købe en high-end-router? Det er jo den, der giver det bedste resultat. Det har den gjort i begge testcases. Hvornår giver extenderen mening? Det er jo det, jeg vil komme ind på nu. Fordi nu valgte jeg en klient med lidt med vilje til de her tests. Jeg valgte en MacBook Pro. Det, der er ved en MacBook Pro, eller i øvrigt en laptop generelt, det er, at den har forholdsvis gode antenner. I modsætning til en mobiltelefon, der har forholdsvis dårlige antenner, alt andet lige. Simpelthen fordi, at det er nemmere at lave gode antenner, når man har plads. Og der er noget mere plads i skærmen på sådan en laptop, end der er inde i sådan en lille smartphone, for eksempel. Så hvad nu, hvis der er sådan, vi prøver at vælge en klient med dårlige antenner? Nu vælger jeg en MacBook før, så jeg vælger en iPhone denne gang. Se, nu begynder det at se anderledes ud. For det første, så er standard- og routeren, så er vi ved at være dernede, hvor der er sådan, at der er forbindelse, og der kommer der data over, men det er sådan, det er lige med det sorte af neglene, den hænger i. Og jeg vil våge at påstå, at den her hastighed, den vil resultere i, at man ikke synes, at wifi-forbindelsen den er god nok. High-end routeren gør det væsentligt bedre, stadigvæk. 35 megabit per sekund i stedet for 2 megabit per sekund. Det er en forskel, man kan mærke. Absolut. Men nu stikker extenderen af med næsten 3 gange så meget som high-end-routeren. 94 megabit per sekund. Og hvorfor egentlig det? Lad os prøve at kigge på, hvad er en extender egentlig for noget? Vi har et standard setup her. Vi har en ISP-router, eller en Wi-Fi-router. Det er ligegyldigt, om det er ISP-router eller ej. Vi har en Wi-Fi-router, og så har vi en klient. Og imellem de to, der er der et Wi-Fi-link. Det, man gør med en extender, det er, at man flytter extenderen ud i nærheden af klienten, og så er det extenderen, der står for forbindelsen tilbage til din Wi-Fi-router, det vi kalder et Wi-Fi-backhaul. Og klienten skal så blot forbinde til extenderen. Grunden til, at det kan give en bedre hastighed, altså man skal jo stadigvæk trænge igennem den samme etageadskillelse, eller hvad det nu end er. Grunden til, at det kan give en bedre hastighed, det er faktisk fordi, at extenderen har bedre antenner end klienten. Og det vil sige, at det er extenderen med de bedre antenner, der står for den svære strækning. Og det eneste klienten skal, det er bare, at den skal nå extenderen, som måske endda er i samme rum. Ikke? Altså i den her test, hvor jeg lavede her, der er der ikke mere end et par meter mellem extender og wifi-klient, og ingen forhindringer. Og det er der, min pointe kommer ind med. Det forudsætter, at extenderen er af en fornuftig kvalitet. Man ser nogle gange i sit feed på Facebook, for eksempel, eller et eller andet, der kommer der sådan en eller anden reklame. Har du problemer med wifi, så køb den her extender til 199 kroner og opnå dine vildeste drømme med wifi-forbindelse. Altså, bullshit. Det der, det vil ikke virke en skid. Det forudsætter, at extenderen er af en fornuftig kvalitet. Det her, det er en måde at lave det på. Der findes en anden løsning, og det var faktisk den, jeg viste i mine resultater, altså med de her AirTags-enheder, hvor det er sådan, at man faktisk har to extendere. Hvor den ene, den forbinder med Ethernet til din primære router, og så snakker så dit Wi-Fi-backhaul-link, det er så mellem de her to extendere, og din klient snakker så med den fjerne extender, kan man sige. Det kan give endnu bedre hastighed end en enkelte extender, der snakker med de normale Wi-Fi-router. Og årsagen til det er, for det første så er de typisk højere
kvalitet. Det er sådan relativt dyre løsninger, de her. Så det er typisk god kvalitet af antenner og radio og alle de her ting. Men det andet, det er også, at det er nemmere, når det er sådan, at altså, hvis man skal lave et wifi-system, der skal kunne forbinde med en hvilken som helst klient, kunden kan finde på at smide på den og virke fornuftigt. Det er en, man kan sige, det er en problemstilling. I forhold til, hvis det er sådan, jeg skal lave noget, jeg ved, jeg skal lave en dedikeret wifi-kanal mellem de her to enheder, som jeg selv laver. Jeg laver begge enheder. Jeg har fuldstændig kontrol over softwareversioner, chipset-versioner og alle de her ting. Så kan jeg optimere wifi-linket på en måde, jeg ikke ville kunne gøre, hvis det er sådan, jeg skal virke generisk mod alle. Så derfor så er der bedre muligheder for at lave et stabilt, godt, hurtigt wifi-link, når det er sådan, at producenten står for begge ender af linket, om man så må sige. Og så er der den tredje mulighed, som er min personlige favorit, hvor man kan sige, at det er jo strengt taget ikke en extender, men altså flyt nu accesspunktet derud, hvor der er behov for wifi-dækning, og så sørg for at kable med Ethernet tilbage til din router, til din internetforbindelse. Det er altid den bedste løsning, sådan ren, hvis du vil have høj hastighed, hvis du vil have stor stabilitet, alle de her ting. Det er altid den bedste løsning. Men jeg medgiver, det forudsætter, at man er i stand til, har lyst til, gider, kan, må trække et Ethernet-kabel. Det er jo ikke alle, hvis man bor i lejlighed, det er ikke sikkert, at man lige kan få lov til at bore huller i væggen og trække Ethernet-kabler osv. Det kan være, at konen har holdninger til, om der må løbe Ethernet-kabler langs panelerne på væggen og alle de der ting. Men hvis det er sådan, I vil have det bedste af det bedste, så er det løsningen. Der findes alternativer. Hvis man nu ikke kan trække Ethernet, så kunne man overveje noget af sådan en her, for eksempel, som kommer i en test på et tidspunkt, hvor der er sådan, at backhaul, det er ikke wifi, og det er ikke Ethernet, men det er PLA, powerline, altså den bruger elkablerne. Det er ikke sikkert, det virker, og det er sikkert, at det ikke vil virke lige så stabilt og pålideligt som wifi, eller som Ethernet, men det er en god mellemvej, og man kan være heldig, hvis man har et PLA-venligt elnet i sit hus, at det faktisk kunne være en rigtig god løsning. Så det kommer der mere om i en senere video. Som sagt, kablede accesspunkter er altid bedst. Hvis jeg tilføjer mit kablede accesspunkt i den her test, jamen så går jeg så op til 243 megabit per sekund. Så det er altid bedst. Sådan er det. Og det siger jo et eller andet sted også sig selv. Noget af det, man skal huske med wifi og wifi-problemer, det er, at man har en tendens til at fokusere på wifi-routeren. Åh, det er også noget lort, den router, som min ISP har udleveret, eller som jeg købte i Elgiganten, og det var også for dårligt. Man skal huske på, der er altid tre elementer i en wifi-problemstilling. Og lad mig prøve at lave en analogi over i hi-fi. Så fra wifi til hi-fi. Man kan have den vildeste rørforstærker og de fedeste højtalere og sidde og lytte til blid Mozart. Men hvis der er sådan, at der samtidig er en børnefødselsdag i samme rum, der larmer, så får man ikke en god musikoplevelse. Så kvaliteten af wifi-routeren eller hi-fi-anlægget er nødvendig og den er vigtig, men hvis det er sådan, miljøet er støjfyldt eller der er meget dæmpning, jamen så kan man stadigvæk opleve, at det er sådan, at altså wifi kan blive dårligere. Det vil sige, at man er nødt til at forstå det miljø, som wifi skal virke i til en vis grad. Det er blandt andet derfor, at det er sådan, at det ikke er en god idé at sætte sin wifi-router ind i teknikskabet med metaldør. Det er derfor, det er en god idé, at routeren den skal placeres centralt, videst muligt. Den må ikke placeres lavt. Den skal helst placeres højere op. Alle de her ting, som sådan en standardråd osv., det er ligesom miljøet, man skal påvirke der. Og så er der klienten. Klienten betyder faktisk ret meget. Og lad os prøve at kigge på den her, som eksempel. Det er den samme wifi-router. Det er det er den her ISP-router. Det er den samme placering af både router og klient. Så det eneste, jeg varierer i det her, det er klienten. Hvad for en klient er det? Og der kan man se, at jeg kan få målinger mellem 3 megabit og 120 megabit per sekund. Hvor forskellen udelukkende er skyldes klientens forskelligheder, ikke altså klienternes forskelligheder, det er forskellige chipsets i klienterne, det er forskellige antenner, der er kvalitet af antenner og alle de her ting. Det skal man bare huske på. En gang imellem, så kan det faktisk vise sig at være, altså, nu ved jeg godt, at der er nogen, der har en holdning til, at det skal være det ene eller det andet mærke, man har i smartphone og sådan noget, men altså, hvis man nu altid går
er simpelthen så irriteret over, at ens wifi er dårlig og alle de der ting, så kunne det være, at man skulle overveje at prøve en anden klient. Det er ikke nødvendigvis løsningen at skifte wifi-router, det kunne også være løsningen at skifte klienten. Husk det. I Fullway, der har vi valgt at sige, at vi vil putte mere fokus på at forsøge at gøre folks wifi-oplevelse god. Jeg er sikker på, at alle ISP'er vil gerne gøre deres kunders wifi-oplevelse god, naturligvis. Men vi har valgt at putte mere fokus på det, også sådan udviklingsmæssigt. Og derfor så har vi prøvet at lave en app, som kan hjælpe folk med at forstå, hvor har de problemer med wifi, og hvor er deres... kunne man gøre et eller andet i forhold til placering og den slags ting. Det er egentlig relativt lavbanalt. Der findes masser af wifi-scannere i forvejen, og det her det er også en wifi-scanner. Man kan sige, det der er forskellen på for eksempel wifi-analyzer, og så den her, det er, at den her den er designet til mennesker, som ikke nødvendigvis ved en masse om wifi i forvejen. Wifi-analyzer er ret nørdet, og held og lykke med at få en... i hvert fald mine forældre, de vil ikke have en chance med den app. Hvor der tror jeg, at de har en chance til at sådan, ligesom forstå, hvad det går på. Vi fokuserer egentlig rigtig på hastigheden, fordi hastigheden er egentlig lidt ligegyldig i den her samling. Så det vi egentlig gør, det er, at brugeren bliver bedt om at placere sig en meter fra routeren, og så bliver der foretaget en måling der, og den måling udgør referencepunktet for alle de følgende målinger. Så når man så flytter sig hen til der, hvor man har problemer, og man går ind i soveværelset altså eller lignende og foretager en måling, så får man egentlig ikke en bitrate længere, så får man en procentdel i forhold til ens referencemåling. Så man ligesom kan blive bevidstgjort omkring, hvordan er hastigheden her i forhold til det bedste, jeg kan opnå herhjemme. Men det er sådan set bare den ene del af det. Den anden del af det, det er, at den her app, den inkluderer ligesom et ekspertsystem, sådan et beslutningsstøttesystem over for folk. Så man kan, hvis man har lyst til det, så kan man svare en række spørgsmål om, hvor er ens router placeret, hvad er det for en type, bla bla bla, alle de der ting. Og så vil den her app forsøge at komme med nogle råd til, hvad kunne du gøre for at forbedre dit wifi, og så kan du så genteste, så du ligesom kan se, okay, nu har jeg prøvet at pille lidt, nu prøver jeg at lave testen igen, og så tracker den ligesom, er det blevet bedre, eller er det blevet værre, end det var sidste gang. Det var det. Lidt diverse ord om wifi. Et emne, som jeg kan snakke meget længe om, og har snakket meget længe om. Håber I nød det. Forhåbentlig så kommer det ikke til at gå lige så længe, før den næste video kommer. Og subscribe til kanalen, hvis ikke I allerede har gjort det i forvejen, så I opdager, hvis der skulle komme noget mere fra min hånd. Og skulle I have lyst til at give en skilling, jamen så kan I se, hvordan I kan gøre det i beskrivelsen nedenunder videoen. Vi ses næste gang.